Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal, eller min 300 sub special. Vi skal åbne lykkeposer i dag. Dem har jeg 3 stykker af, fordi i dag laver jeg video med Oliver og David. Og på den måde, vi gør det, er, at vi skiftes til os at tage en ting op af de her lykkeposer her. Og på den måde, vi vælger, hvad for en vi vil have, så det er, at de to, de vælger først. Så hvad for en vil I have? Okay, så tager jeg den sidste her, og de ser sådan her ud, og så står der også normalt her bagpå, så lad os se om vi kan få dem op. Det ser jo ikke andet. Og man må jo ikke kigge derinde, se op ad. Må vi ikke kigge? Nej, det er rent. Sådan der. Så, min den lugter lidt af parfumerne eller sådan. Nå, men hvem tager først? Bestemmer du ikke, hvad det er? Jo, det, så tager du bare først. Ja. En hopper. Nå ja, det er sådan en til at sætte på håret, ja. Og så, jeg tager den. Hvad er det? Noget glimmer eller et andet. Hvad er det egentlig? Det er nogle perler eller nogle sten eller et eller andet. Nå, så er det mig. Så er det David. Hvad er det? Men det er noget. Må jeg se? Det er sgu noget stikcreme. Noget stikcreme eller hvad? Må jeg se? Det er et eller andet ud af mine skilder. Men nu? Det er nok noget dækcreme. Ja, okay. Ved, så tager du den næste. Nå. Nå. Hvad nu? Tror jeg. Hvad er det? Er en pose eller en ansigtsmaske. Nå. Med noget melon. Aha. Vandmelon. Ja. Nu får du på bordet. Så tager jeg den. Hvad er det, der stinker af nu? Det er det her. Ej, David. Du har slået på den måde på. Hvad? Nej! Hvad det? Sutter? Det er jo lige til badet. En rød og en lyserød sut. Så det er sgu. Ej, det skal vi næsten prøve åbent. Nej. Skal vi ikke? Det går vi bagefter eller sådan. Nå. Så tager du en. Ja. Hold det topper. Det er hårdt. Se, jeg har også taget den. Jeg er god. Okay, ej jo, du må gerne åbne. Kan du få den op? Ej. Skal jeg hjælpe dig? Ja. Okay. Det er så gæt ud. Okay. Nu skal jeg have en plads. Ja. Skal jeg hente en? Ui. Skal vi finde en saks? Ja. Løb ud og hente en saks. Så skal du have sådan en i munden. Bare brug. Ja. Der var den lyserøde sut. Den skal jeg høre af. Nej, det skal jeg finde ikke. Den tror jeg prøver jeg ikke. Og en det var jeg også brændt af. Så rydder vi op bagefter. Og så en rød sut. Ja. Du må godt prøve billedet. Ej, hvad fanden er det, du har i dit hoved? Nej, det vil være et perfekt billede til folk. Au. Hvad fanden kan fake med lige det her? Nå, okay. Den her. Og det er jo en parfume. Hvad er det her? Du kan godt lide mig en parfume. Nej, ikke den. Den har jo kaninører. Vi er lige okay med det. Kommer der overhovedet noget ud? Hvad er den duft? Jeg ved ikke rigtig, hvordan den dufter. Det dufter sådan lidt. Det er satan. Det er ikke bare den bedste, men nu er det jo en parfume. Ja. Nå. Nå, men så er det lige. Altså, jeg kan... Nej, jeg tager den her. Nej, jeg har også fået den. Nej, den går på. Den er ikke... Den er sgu man til, er det? Jo. De er med en til. Nå. Nå. Fedt. Normalt er det fra eksamen.
Har du den bag øret? Jeg har den... Jeg har ham bag øret. Det er der, hvor det føles mest behageligt. Er det sådan her? Ja, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Skriv, hvis I er der piger og sådan, der ved, hvordan ja, det er. Ja, hvordan man bruger sådan noget. Nå. Ja. Sådan. Og jo, så er det, hvad så er det David. Yes. Ja. Hvad er det? En spray eller et eller andet? Noget håndtab. Band. Må jeg se forsiden? Hvad er det? Det er noget, det er noget kvinde. Noget. Det er Oliver også. Jeg tror, det er noget, jeg tror, jeg har taget af. Noget håndtab er noget shampoo til. Nå, okay. Noget balsam. Nå, okay. Så er det din. Så har fået to super. Jeg har, okay. Den her ting, okay, hvad er det? En deodorant. Er det en deodorant? Hvad har jeg fået af? Det ej, et eller andet hårelastik eller et eller andet. Ej, du er heldig. Nej, der. Nå, jo. Nå, en sort en. Nej, okay. Så du er heldig. Så tager du en ting. Ja. Så har jeg fået en... Hvad er det? Ej, det er voks. Det er voks. Det skal vi lave som en slutklip, som du har talt om, det der lavet. Ej. Jo. Det skal vi. Så er det din. Så tager vi. Det gør vi. Okay, okay. Jeg vil se. Okay, jeg har en lille ting her. Hvad er det? Hvad er dog det? Det er piller. Hvad er det? Næs. Nej, nails. Er du har nogen idé om, hvad det her er med noget? Det er sgu nails. Nails. Det kunne godt måske være sådan noget nail-like fjerner. Okay, hvad er det her for noget? Kunne det ikke det? Noget nail-like fjerner eller et eller andet. Nej. Hvad er der? Nail-like fjerner. Det er noget nail-like fjerner. Men generelt er det noget sort. Jeg tror, nej, der er kommet ad. Der er kommet ned. Nej, det var bare effektivt. Nå, okay. Ad, hvor den stiller jeg lige væk og lukker den ganske grundigt. Ja, okay, så er det min. Nej, føj. Hvor er det ting, man? Hvad fanden er det her for noget? Det er sådan et eller andet. Noget, det er lige en vis, noget papir. Nej, føj. Men... Noget stinker. Boy, ja. Hvad er det her? Det ligner noget... Nu stænk, du dufter først. Nej, det gør jeg med ikke. Jo, du gør. Ja. Det ligner noget papirkræ, et eller andet. Du dufter først. Det kan muligt dufte. Det dufter sæb. Sæb? Mm. Oh, okay, så... Det er din. Så prøver du at tage yes. Over noget andet. Hvad er det? Noget bånd. Noget bånd? Bånd eller et eller andet. Jeg tror næsten, jeg er blevet forgiftet af den her. Vores mand. Men vi... Det er lige de ting, som man selv får. Din tur okay. Jeg har to sutter. Hvad? Er det her noget ansigtsmaske? Fedt! Ja, det er noget body lotion. Ja, noget sådan en grøn en eller sådan noget. Hvad er du gang i? Jeg er fuldstændig ved det er noget body lotion. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Det prøver jeg lige at prøve bagefter. Det prøver vi at prøve bagefter måske. Og så tager jeg ind. Jeg har kun to ting tilbage eller sådan. Så tager jeg den her ting. Hvad? Hvad fanden? Det er en også noget. Clay mask. Hvad er det en mask? Noget mask. Skal det? Nå? Ja, okay. Er det en drøb, at du bruger det? Nej. Eller hvad? Jo, så er det din tur. Hvad er det? Hvad er det? Det er Ivi, eller... Ivi? Ivi, eller et eller andet. Jeg tror også, det er sådan, som pige, de bruger. Sikkert. Du først. Dufter det noget? Nu skal jeg ikke lukke. Dufter det noget? Ja, det er præcis. Nej, du bliver da grættet helt til, David. Så er det din tur. Det går slet ikke, at jeg skal nå sådan en. Nej, jeg er tør. Nej, så tør. Så jeg tror, jeg har... Jeg har kun... Nej, jo, jeg har kun én ting tilbage. Og hvad? Kis. Nej. Ej, det er en mascara, Marius. Ja, er det? Jeg tror, det er noget læbestift.
Det er ikke noget for dig. Ja, det er det. Sådan der. Hvad er det? Hvad siger? Læbestift. Hvad siger? Sådan der. Så ligger det her. Hvad siger? Du ser det. Sådan der. Det er fint. Kender dig ikke. Det er meget brun farve. Prøv at tage alt. Min, den er i hvert fald tom nu. Hvad er nu? Hvad er det? Hvad er det? Yes, altså. Jeg gør ligesom. Hvad er det? Ja, jeg fik sådan en hård olie. Det var godt lidt. Må jeg se? Det er til kvinder, tror jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det er, men okay. 15 sekunder, synes jeg. Så det er den der. Okay, nej, men det var da nogle spændende ting, men nu er de tomme, den her. Jo, nu er de tomme, så David han fik jo sådan en ansigt, eller sådan noget, hvad er nu det her, sådan noget grav? Nej, hvad hedder det? Hvad hedder det nu, det der? Voks. Ja, han fik sådan noget voks, altså jeg tænker, at vi vender tilbage lige om lidt, at du er på badværelset. Og vokser Davids ben. Ja, og vokser Davids ben eller et eller andet. Ja, men så vi ses lige om lidt. Hvorfor vasker du hænder? Ja, fordi... Nå ja. Åh nej, det er... Okay. Du har den der, eller hvad? Jep, jeg har den lige her. Åh oh, nej. Og vi gør jo klar. Glæder du dig, David? Ja. Så falder vi benene op, og vi går jo klar til at vokse stadig ben. Okay, det er nok. Det skal stå sådan 15 minutter, så. 15 minutter? Nej, 5 sekunder, undskyld. Åh, okay. I. Okay. Du skal tælle til 15 sekunder. 15? Nå, okay. Nej! Nej! Sådan der. Og så skal du gøre sådan, ja. I 15 sekunder. Er I klar? 1, 2... Åh, det er den sidste! Og der sidder den ikke til jer. Hvor mange var der derinde? Der var 2 i 1, tror jeg. Okay, så gør vi det lige gerne, fordi så kan jeg få Davids reaktion. Jeg har stået der i lang tid. Vi to er jo ikke noget. Godt, så er vi klar endnu en gang og se, hvordan deres reaktion bliver. Sådan der, så har vi en rigtig god... Jeg skulle stå sådan i 15 sekunder. I 15 sekunder. 5, så! 1, 2... Kom der noget af? Den tog en gang, så mange hår. Den tog flere hår sidste gang. Så er der en tilbage, er der ikke det? Nej, det er stadigvæk. Vi kører løs ind til dig, ikke er flere. Ej! Jo! Det er jo for dig. Kom så, gør den for videoen. Okay. Nu har jeg fået læbestift eller et eller andet på. Hvor udgiver det fra en skala fra 1 til 10? Eller fra 0 til 10? 3. Okay. Men du lyder ellers værd, når du skriger. Og så gør vi også sådan her. Ej, puller du 2 på? Ja, selvfølgelig gør det. Ej, så vil jeg også prøve at rive en. Du kan godt finde det. Så vil jeg også prøve at rive en og lidt bare. Så har vi det hele. Okay, hvordan skal man? Bare tag den og bare riv den ved. Okay. Er du klar? Ja. Og så skal jeg lige... Sådan der. Satan! Så er det din, du har. Okay. Åh, hvor sygt. Det er ellers... Skal vi tage en lang dag? Nej. Okay. Vi siger 1, 2, 3! Hvor sygt! Ej, prøv at se ben. Ej, du har faktisk fået nogle hår af. Prøv at se! Prøv lige at gøre det igen, Oliver. Prøv lige at vise igen? Den. Prøv lige at vise den. Prøv at se det, hvor meget hårdt det er, man skal røde af. Ja! Ej! Nej! Prøv at se det! Det er ikke mere hårdt, det her.
Det er godt, jeg har to tilbage. Hvad er du to tilbage? Jeg tror, det er rigeligt. Så har vi også til, en anden gang. Nu har vi mere stift nok. Åh, ja. Okay, så gør vi det. Så er det på Davids behov. Er du sikker? Ja. Er du helt sikker? Ja, kom nu. Han er ikke en tøsepi. Tøsedreng. Kom så. Vil du i selv hive det af, eller skal jeg lige... Altså husk, du gad jo selv, og vi spurgte jer. Hvorfor holder du fast i Oliver? Nej, det gør det ondt. Du må selv ikke... Okay. Kig herover, imens du, det sker, okay, David. Okay. Kig over, du må det. Ej, din mand. Gjorde det virkelig i sommervind? Nå, men det var simpelthen alt for den her Mysteria Box video her med Oliver og David. Og David, han fik måske lidt mere ud af videoen, end vi andre videoer. Eller sådan, han fik måske lidt mere smerte. Hvorfor skulle I selv stå der og... Ja. Og stå der og hvad? Nå. Jeg husker det selv, Volpe. Nej, ja. Det er sjovt, når vi gør det. Nå, men anyway, men vi fik lidt forskellige ting. Hvad fik du? Jeg fik det her bodylotion. Bodylotion noget. En parfume fik jeg. Så fik jeg ansigtsmaske, en deodorant, den her. Og noget, der bare stinker af lort. Jeg tror, det er noget nanakammer. Var det alt det, du fik? Ja. Okay. Jeg fik sådan en et eller andet noget med nogle glimtende sten i, eller et eller andet. Og så jeg tror, har åbnet den. Nå. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad det er. Okay, men det finder vi bare ud af til bagefter, så. Eller hvad? Ja, gør vi. Nej. Ja. Ej, pas nu på. Nå, okay. Nå, det er noget... Make-up eller sådan. Nå! Måske kun før tænke, at de vandrede. Nå, skidt. Noget med en mikrofon. Nå, okay. Nej. Jeg er ikke færdig. Nå, men ellers så fik jeg også sådan en ansigtsting noget, tror jeg. Er det ikke sådan en ansigtsmaske? Jo. Og så fik jeg sådan... noget her. Jeg tror, jeg er bumsekrøn. Ja. Noget på bagkrøn. Og så fik jeg sådan en læbestift-ting noget, som I måske kan se, jeg har fået lidt på af. Og så fik jeg... sådan et hårbånd noget, og så fik jeg den her, det her hårbånd, som jeg har siddende her. Og hvad fik du så, David? Jeg fik et hårbånd, noget oliehår, ja, til håret. Ja. Og så fik jeg noget shampoo også til håret, så fik jeg et eller andet til kroppen. Ja. Og så fik jeg en et eller andet. Ja. Hår, noget. Nej, noget hud eller noget, så fik jeg de der voks. Ja, som jeg har set i kæmpe af. To sutter. Nej, du fik ikke to. Jeg fik to sutter. Nej. Okay. Men Dade, han ville gerne have dem. Nå, vil jeg sige. Nå, okay, men jeg fik i hvert fald to. Nå, men tak fordi I i hvert fald så med i den her lidt sjove 300 sub special video, eller mega sjov i hvert fald. Så hvis I godt kunne lide at se med i den her 300 sub special video og synes det vi laver er sjovt sammen, så må I gerne like og sige om vi skal lave mere sammen og hvad vi skal lave og sådan noget. Yeah. Og så like og abonnere og skrive kommentarer og alt det lækker noget. Og så ses vi i min næste med. Og så tak for de der 300. Ja, og tusind tak for de 300 abonnenter. Det sætter jeg stor pris på. Nu er jeg faktisk oppe på 325 allerede, så det går hurtigt. Så skriv hvis I har idéer til en 400 sub special video. Så men det var alt for den her mega sjove video, altså. Vi ses i min næste video. Hej! Hej!